Hvad så, lille mom? Hvad så, MC Dad? Er der ikke noget galt? Jo, han er ikke som os andre. Han er pretty brown. Og rimelig tall. We gotta tell people. Let's hit it. Nu skal I høre lidt om Trappy Seppi. Det vi fortæller om, det tog ikke nok næppe på. Det handler nemlig om et menneskeligt kinderæg. Hvid ind i, brun udenpå, uden fake. Den forårsdag, da Trappy kom til verden, som man siger på slang, jeg sukker den lærden. Det var i Herlev, hvor man er nede med det hele. Den forårsdag, da Karl han måtte dele opmærksomheden med en anden fyr. Trappy Seppi, han var brun, ja, og ikke til at styre. Der skulle drilles, snives, skræmmes, skives, lammer. Ja, det er fucking hårdt, når Trappy Seppi rammer. Og se på den dreng, kun 15 år. Og hvad er det for nogen brune lår? Se på hans stil, se på hans tøj. Er han ikke lidt for høj? Er han mon ikke det? Nej, han er for køn. Sorte penge, han er ikke vores søn. Er det mon sandt, hvad folk de går og siger? From United States, bling, bling og lir. Han var smuk og brun, ikke hvid som os andre. Og tankerne, ja, de begyndte at vandre. Havde Gud været på spil nu igen og lavet en Maria, som man siger, Jesus man. Trøv, den svejer og den strutter. Og han slår de værste prutter. Han er helt sikkert en uægte søn. Vil nogen adoptere? Nej, det skulle for synd. Vi gjorde det ikke med vilje, men lige pludselig var vi adoptiv familie. Han følte, at han skulle have en masse mad. Det er da fucking klart, han er fra USA. Men heldigvis så findes kærlighed. Den får du fra os med garanti og sikkerhed. For vi må sige, at vi er vilde med dig, også selvom du ikke er bleg. Se på den dreng, kun 15 år. Og hvad er det for nogen brune lår? Se på hans stil, se på hans tøj. Er han ikke lidt for høj? Er han mon ikke det? Nej, han er for køn. Sorte penge, han er ikke vores søn. Er det mon sandt, hvad folk de går og siger? From United States, bling, bling og lir. Se på den dreng, han er så køn. Heldigvis er han vores søn. 15 år, hvor vi elsker dig. Du er så fucking sej. Rejs jer nu op, alle mand, og giv den alt, hvad I kan. Vi hylder Seppi for det menneske, han er. Du er det hele værd. Altså, ja, kan vi ikke bare filmer bare, så klipper du i det. Okay. Ja. Skal vi ikke falde og slå? Nej, der er lidt langt ned. Jamen det er det. Nej, den er lidt for i forhold til optagelsen. Den er noget markant. Okay. Den kører nemlig nu, ikke? Er vi klar? Nej, nu ringer til. Kan vi ikke bare? Jo, vi hopper. Okay. Ej, der er fucking tøj. Hvad? Fucking tøj. En gang til. Bare kig over. 1, 2, 3, nu. Åh, shit. Så fanden. Han løber rundt. Men du behøver ikke han. Du kan bare stille den opad igen. Nå, men det vil gerne have noget close-up. Det er røvsygt at se på lang afstand hele vejen igennem. Jo, vi skal tæt på hernede. Så sætter du ned på den næste trin. Martin, kom nu bare. Må jeg mene noget? Det må jeg godt. Kom. Det er fedt hernede fra. Sådan her. Det er kun omkvædet. Ja. 2 omkvædet til sidst, ikke? Jo. Okay. Men det er fedt hernede, hvis du kan komme med ned. Ja, ja. Så stiller han på den anden side den her gang. Ikke? Hvad skal jeg med? Jamen, så er det mig, der skal holde den. Eller hvad? Er det det? Eller? Ja, lidt tæt på og lidt skråt. Ja, så er det der, vi gør. Ja, ja. Hvor man går helt op til den. Ja, ja, nemlig. Okay. Bling, bling,
Ja, det er rigtigt, den er fed. Hen mod dig selv. Ja, det er fint. Vi kører den bare derfra. Du again. Og lavet en Maria, som man siger, Jesus man. Og du har allerede filmet? Okay. Han er helt sikker. Prøv på det så. Ja, vi gør det, at vi ikke vil gøre det. Han er ikke vores søn. Af det man sagde, hvad folk de går og siger. From United States, bling, bling, man lir. Ej, så kig nu. Det er simpelthen løgn, ja. Ej.